Lad os kigge lidt på, hvordan vi løser en differentialligning, eller hvordan vi løser differentialligninger i GeoGebra. Og ja, nu tager jeg udgangspunkt her i den meget simple en, som vi allerede vi kender rigtig godt, 2x for eksempel. Så vi altså tænker på, at det her det ligesom var f mærke x eller y mærke, som vi egentlig har herover. Vi skal ligesom prøve at finde tilbage til, vi skal finde den fuldstændige løsning. Vi ved altså, at det bliver x i anden plus k. Det svarer fuldstændig til at finde stamfunktionen her. Men det vil i princippet også være at løse en differentiel ligning af den type her, som hedder y mærke er lige med 2x. Og der får vi altså løsningen, det kender vi godt, den får vi altså som y er lige med 2x plus k, som der bliver løsningen til, eller undskyld selvfølgelig ikke 2x plus k, x i anden plus k, som vi får her. Det betyder jo så sådan set, at der kan være mange løsninger til. Vi kan lige prøve at se først, hvordan vi får den løsning frem i GeoGebra, så lad os lige hoppe over i den. Sådan her. Og det er jo så det, vi kalder den fuldstændige løsning. Og det, jeg altså gør her, det er, at jeg skriver f af x, y hernede i GeoGebra, og lige med 2x. Og det er ligesom for at fortælle om, at jeg har en funktion her i to variable her. Så det, jeg gør her nu, det jeg vil taste den ind her. Og det er klart, at der er ingen konstant eller noget, så der er ikke noget, der kan tegne her. Så vi har bare f af x, y er lige med 2x. Så hvis jeg vil gerne vil have den fuldstændige løsning til den, altså løs differentialligningen her, så går vi op i undervis kasseværktøjet her. Og det er, går vi ind i kasseværktøjet og skriver bare beregn ODE. Beregn ordinary differential equation her, og i det her tilfælde her er det så nok bare at skrive, og det er det der smart ved at gøre det på den måde, som jeg gør der, fordi som jeg også kan se, når jeg skal tegne den, så kan jeg bare nu skrive f, som jeg har herovre. Og så tror jeg bare f, og så kan vi se her, at det giver selvfølgelig konstanten plus x i anden, som jeg så har her. Så det er meget smart. Så på den måde her har jeg nu den fuldstændig løsning her til den her differentialligning. Det er klart, jeg kan ikke tegne den, for jeg ved jo ikke, hvad konstanten er. Alle de her 2 plus x i anden, 3 plus x i anden, minus 2 plus x i anden, ja, hvis vi differentierer dem, så får vi jo 2x, så de er alle sammen bud på løsninger her. Så I kan se her, at hvad hedder det, vi for at kunne tegne den, så skal vi jo selvfølgelig have et eller andet form for punkt, som den her skal gå igennem. Så vi kan jo se, hvis vi gik tilbage her til vores model her, og så spurgte selv efter, jamen nu har jeg jo fundet min løsning her, der hedder x i anden plus en konstant, og lad os sige, at den går, vi siger, at den skal gå igennem punktet 1,1, sådan her. Ja, så kan vi se her, at, eller ej, det blev så lidt, skal vi skrive 2,1? Sådan her, 2,1 skal den gå igennem. Så hvad er det for en, den går igennem? Så putter vi total ind her, så står der 4 plus k, og der skal stå 1 der. Jamen bliver det så ikke, at k bliver minus 3, tror jeg heroppe, vi næsten kan se her, ikke? Vi putter det ind. Så hvis vi har sådan et punkt her, så lad os bare smække sådan et punkt ind, og det var 2,1, jeg sagde her. Så gør jeg bare det, jeg skriver her, 2,1, så har jeg ligesom noget, maskinen ligesom ved. Aha, der har vi et punkt, som vi kan se her, jeg tegner ind her. Og nu vil jeg gerne have den her, hvad hedder det, min model her, til at tvinge den igennem det punkt for at finde den partikulære løsning. Så det gør vi her. Og nu kan jeg så beregne ODE hernede på et punkt på F. Så trykker på den her. Sådan her. F. Og så går jeg over og trykker stor A, fordi så ved den, at den kommer der igennem, og der kan vi se, at det passer lige nøjagtigt. Her har vi grafen x i anden minus 3. I kan se, den drøner lige igennem det punkt, som vi har her. Yes, det er simpelthen det er teknikken i det, altså brug jeres, altså det er bare en måde at gøre det på, der er mange måder at gøre det på, men ved at skrive differens, eller hvad hedder det, differentialligningen op herover som f af x, y, og bruge kasseværktøjet til at finde den fuldstændige løsning herover med konstanten herover, og herover hvis I kender et punkt, ja, så kan I få den tegnet her igennem det her punkt her. Men det er klart, ikke også ikke, at vi skal have et punkt, før vi kan tegne den. Det er selvfølgelig her vigtigt. Fordi hvis I gerne vil se, at der findes masser af løsninger her, så kan vi tegne noget, der hedder retningsfelt på den der funktion deroppe. Retningsfelt og f. Og der kan I faktisk se her, ikke også ikke, at i princippet her kunne der jo ligge mange punkter, eller mange løsninger her, fordi altså til den her ligning, vi kunne have tegnet, der hedder x i anden, hvad hedder det, plus 2 for eksempel.
den ligger så herop der. Så det skulle vi gerne kunne se, at hældningskoefficienterne her, de ligger der. Det er lidt svært at se på det her, de her retningsfelter her, men vi kan vist godt få en fornemmelse for det her. Ikke også, ikke? Så de ligger alle sammen her, den vej på, vi kan se, at de bliver meget stejle herude. Så hvis vi havde en, der hedder x i anden her, minus 8 for eksempel, eller sådan noget her, så vi kan godt se, at hældningskoefficienterne der, de her, de ligger lige her, ikke også, f-mærke her på den her kurve her. Ja. Så der er altså masser af, hvad hedder det, af løsninger her. Lad mig prøve et eksempel mere, hvor jeg kan prøve at tage en lidt mere kompliceret, en lidt mere kompliceret, hvad hedder det, differential, hvad hedder det, differential ligning her. Så jeg tror lige, jeg starter et nyt ny fil op her, sådan her, undlader gemme her, så vi lige kan se. Og det vil jeg prøve her med, det vil være sådan en mere kompliceret en her, hvor vi har y, sådan her y-mærke her. Og det er også en af dem, der ligger her på, at man også godt kan løse dem på gymnasieniveau, fordi at vi har sådan en forskudt eksponentiel funktion, kalder vi dem der. Løsningen på den, en lille smule mere kompliceret, den kan vi se herinde i formelsamlingen her, hvor vi har den formel 72 her, så løsningen på den vil altså se sådan her ud. Så den har vi her. Og lad os prøve at se efter, om vi kan finde ud af den i GeoGebra, og den kan få løsningen. Så kan vi se, om det virker. Så jeg tager lige GeoGebra op. Den har vi her. Og så skriver jeg her igen, f af x, y, altså lige med 3 minus 0,5 y, sådan her. Så er vi ligesom klar. Og igen her kan vi beregne her. Løsningen skulle vi gerne kunne gøre, hvis jeg lige kan få skrevet rigtigt her. Beregne ODE, skriver jeg herovre i kasseværktøjet her. Beregn ODE, sådan her, ligningen på F, og så skulle den gerne kunne finde, og det gør den savsusme op. Det skulle meget gerne passe med den form, den skriver der. Den kan godt skrive lidt anderledes her. Vi kan se her, der står minus x delt med 2, hvilket svarer til minus en halv x. Ikke også? Minus en halv x. Så pas på med, at GeoGebra nogle gange skriver det lidt anderledes, end det fremgår her, minus en halv x. Men vi kan godt se her, at det passer meget godt med den, jeg skriver op. Hvad hedder det, lige før her. Den vi havde der. Yes. Sådan. Jeg skulle lige have højtaleren på her. Godt. Så alle skudt her. Igen her, vi kan ikke tegne den. Vi vil gerne have den til at tvinge den igennem et eller andet særligt punkt her. Så kan vi, i stedet for bare at gå ind og se på retningsfelterne her, så kan vi jo godt se her, at der er mange sjove, hvor ligger egentlig løsningen på alt det her hen her, ikke? Der ser ud til at være mange løsninger her på den her fætter her. Men det kan være, at vi kan måske tvinge den til at gå igennem et særligt punkt. Skal vi prøve at se den, tvinge den og se efter, om det ligger ind i 2,2 for eksempel. Så lad os prøve at skrive 2,2, sådan her. Sådan der, så det er den, der ligger der. Og så måske vi kan ane løsningen her på det, hvis vi er lidt heldige, beregn O, så vi får den partikulære løsning ODE. Sådan her. Sådan her. F og A, som jeg har der. Der kan vi godt se. Hold op. Det var en smart en der. Det er faktisk en forskudt eksponentiel funktion, der altså kommer til at ligge her på den her måde her. Ja. Så det kan vi godt ane her. Jepski. Så sådan ser det ud. Princippet her, alt det som GeoGebra kan løse her, hvis det ikke bliver alt for tungt der, så hvad hedder det, så kan den altså godt klare de her differential ligninger her. Ja, tak for det.